Goddag, mit navn er Ask Hasselbalg. Jeg har lavet den første danske, rigtige superheltefilm. Den hedder Angboy. Angboy handler om den 12-årige dreng Pelle Nørmand, som bliver bidt af en myre. Godmorgen, skat. Vågner op næste morgen og har fået superheltekræfter. Det vil sige, at han kan klatre på vægge. Han kan bide ting over. Han kan løfte sin egen vægt 50 gange. Og så tisser han også syre. Kan han flyve? Nej, det kan han ikke. Mit navn er Loppen. Ligesom mit navn er fælder, er umuligt at slippe af med. Angboy er først og fremmest en historie om venskab. Og kampen mellem det gode og det onde. Pisse myre. Hvem er du? Angboy. Danmarks første superheltefilm kommer i biografen til efteråret. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.